Jeg kan ikke se nummeret på ham den eneste. Faktisk ikke lige se nummeret, det er jeg ked af. Men lad os se. Og vi får et langt og dejligt dybt spark. Spark helt nede der på. lander nede på etteren. Ja. Og vi kommer... ja. Yes. Kommer op på 20'eren. Hvor vi får skubbet ham op. Og nummer 88 med godt. Nu må vi se her. Og vi kaster igen. Og de har wheel-ruten. Og nummer 14. Det er... nummer 14. Jens, der griber den. Og vi har en motion. Han er 84. Det er nummer 84. Peter Hækjese, der får... Rigtig flot takling af den unge Christian Lavnborg på East Carolina Prep. Det tror jeg ikke. Og så er nummer 84 igen. Og en fin takling her af Danmarks nummer 19. af Sebastian Laugesen fra Søderød Gold Diggers. En nose tackle, 2 D-tackles og så 2 ends. Og det er altså for at stoppe løbet. Selvom de går i empty. Kører empty og... Og igen har vi altså her Bastian Laugesen. Der er 2 eksplosive spil. Og Fieldgoalet sætter lige, hvor den skal. Og i bedste gentop. Det er ikke der. Så det er Ponte. Meget gerne. Og vi adjuster running backen. Det bliver et kast, det ud til. Og Martin, du er helt fri. Det er et meget flot kast. På Danmarks. Hvad må det være? 37-linjen? Det må det være. Og her er det nummer 14. Og det er igen nummer 14. Jens, der bliver stukket out of bounds af nummer 22. Ulrik Havgaard. Og der er meget larm herude. Så har vi igen et sweep. Ej, og det er nummer 84. Og han er i hvert fald over line to gain. Og det er altså Peter Hækjese. Den her gang. Men altså, vi har en 3-by-1 over til venstre, vil sige. Og der er en wing på højre siden til nummer 13, og det er også den, de tager. Og der er touchdown. Der var et touchdown til. Og det er jo nummer 13, som er på tonden. Det er det jo også, fordi forsvarsspilleren ved jo ikke, hvad der kommer. Det vil sige, at han har jo helt på automatik. Som angrebsspilleren har du jo timingen på din side. Præcis. Så længe bolden bliver kastet i nærheden af breaking, er overrasket, hvis den bare bliver vokset op i hovedet på ham nu. Det gør den ikke, men det er Mathias Massanti, der får noget løbmand, og det var en god løsning. Ej, det er en flot break, han får på ydersiden der. Og vi løber også en outside zone her. Men der er lukket. Men der er, eller kan, nej. Og Massanti kæmper alt, hvad han kan. Kommer op på omkring 40-yard-linjen nu her. Vi tænker, at nu kunne det være rigtig rart at begynde at få nogle første down. Og vi har igen Massanti, som er... Fordi safety er ikke derude. Ikke når han står på hat, der kigger ind på den måde. Nej. Men han kigger ikke derude. Og vi får en rigtig flot kast her, nummer 88 i trafik. Så skal du af med bolden. Det er ikke dig, der skal slå dig. Nej. Yes, der er gratis spil. Ja, der er gratis spil her. Og vi kører til Martin Due, touchdown Danmark! Og det er hans første danser. Første touchdown i dansk landsholdstrøje. Vi snakkede om det inden kampen. Nu fik han den nemlig. Ligger med nummer 55. Det er ikke mange O-lines, men Philip Markusen får det igennem. Så vi har en helt lige kamp nu. 7-7. Det er 4 linebackers, vi går tilbage i nu. Det er vi også, ja. Og der er lukket. Men det er jo dejligt, når vi løber den så. Ja. Lige op i vores 4-4-front. Det skal vi da bare være velkommen. Jeg troede, det var en DB. Det er min fejl, det er en linebacker. Vi er stadigvæk en 4-4. Og vi får et sack! Så har vi en sack til Danmark af... Og det er Nikolaj Brusolag med en sack. 80. Han dropper tilbage for at kaste igen. Og et dybt kast. Og... Det er nummer 14. Nummer 14. Og her får vi en absolut. Den er lukket. Og her får vi altså August Larsen. Så får han til gengæld også redeemet sig selv igen. Så det er en 4-4, men det er faktisk 4-3, vi er ude i nu. Så vi er forberedt på et kast. Han scrambler lidt, og så kommer han under. Han er nede. Det er også uheldigt for Ungarn. Vi er noget quarters, de kommer ud i her. Det er vi også. Og vi finder Jens Ole. Og det er Jens Ole, og Jens Ole han får rigeligt til en første down. Og der har vi Kaufmann, han har været over til venstre sammen med Due. Kunne det være noget kombi? Ja, det ser frækt ud. Men nej, det bliver igen til Jens Ole. Hold fast i bolden. Og det gør han.
Han får lov at arbejde for det. Det gør han. Og nu er vi for første gang i en tung formation. Og vi pitcher nu til... der er mål! Og Masanti, og der er første down. Det er ikke godt play call. Det var det, ja. Ja, det kan være. Og så er Mathias Masanti. Og det er Masanti. Og Masanti får... han scorer ikke! Og her pitchen ud til Mathias Masanti. Og det er igen Masanti på ydersiden. Og den er altså bare lukket. Der skal vi... Og den er men der bliver lukket ned af Ungarn. Ja, det er det. Det er flot arbejde, det ungarske forsvar. Et high percentage play. Nej. Så kan vi være gode på field goal. Og den er der igen. Så er det et rigtigt løsning. Og det er igen Philip Markusen. Ja, vores kære. Sammen om QB'en. Ja. Så han får sådan en klaustrofobisk nærmest oplevelse, ikke? Det. Virkelig. Halvdårlig snap. Så kører vi dybt i triple coverage. Ej, og det er Bastian Laugesen! Og det er igen Bastian Laugesen. Og... Noget af mod en, hvad der ligner nu 15 receiver. Det er en voksen mand mod en lille dreng. Det er det, der. I hvert fald sådan, det ser ud. Og så... Og det er også der, han går der. Ja! Ja, der er sådan lige, der gjort det samme. Ja, når vi... Men han giver bare ikke sin quarterback noget sted, han kan kaste den. Og de prøver screenen igen. Den her gang ser det ikke ud til, at der er noget, og men det er... Øj, han er god over 84. Nej, han er god. Men... Og de får ham ned på... Og vi får ham taklet. 42 yard linje, tror jeg, det ser ud til. Første af 10. Og ikke... Ej! Og her, nummer 18, gør jo så det, man jo siger. Man normalt gerne går ud i en bunch-formation her. Fake screen. Øj, det er et... Og der er et interception igen! Det er der, ja. Og det er igen! Det er igen Laugesen. Og så får han da godt nok også en på låget der. Men Bastian Laugesen med 2. Stikker også lige 2. Men nu må vi jo se. Og vi har en motion fra Jens Ole. Og så er det Masanti, der... Det her inside zone. Ja, og ved du hvad? Ja. Jeg når lige at få sagt, den får de lukket. Og så slipper man op for. Det er det, men jeg vil mene, at det så skørt ud. At der var en linebacker til playside, der var totalt uncovered. Masanti! Den er ikke god, Masanti. Der tager han hvad? 5-6 yard med. Nummer 56 på. Det er Jakobsen, vi har inde nu. Jonas Jakobsen. Og vi kaster nu til Martin Duemøller. Flot outroute her af Martin Duemøller. Og er vi nede? Man kan ikke spille en MVP mellem 3 mand, men de skal være i spil til den. Ja. Der er flere danskere, der er i spil til dem. Og her har vi RPO'en. Og det er til Jens Ole. Han kommer på ydersiden. Og nummer 88 på og han fortsætter. Og han scorer! Og der er touchdown. Og det er nummer 88 fra Danmark. Jens Ole Jensen fra Gold Stickers. Fantastisk. Der er og hullet og sparket. Og hvad siger vi? Og det er godt. Yes. Og det er i den måde, de spiller på. Og han der er igen meget pres på. Og en... Ja. Men igen, det er det her post-curl wheel. Og det er det, vi bliver fanget på lige nu. Og jeg er også spændt på... Og så har vi igen, og han beholder bolden. Og det er et godt keep. Det er det. Og han får... Ja, han får næsten 5. Og det er ellers flot pres af D-line. En ondstig fra ham der, han har lige fået leveret. Det var tæt på, det var været en horsecaller, hvis han har fået fat i ham der. Ja, det var. Og jeg tror faktisk også, at der er tanker i forhold til, eller nogle linebacker bliver til se. Helt klart. Og det er jo noget, vi skal begynde at overveje, hvis de vurderer, at O-line begynder at styre. Der kommer allerede her, kan vi se. Der får vi i hvert fald rigtig godt. God blocks der igen for O-line. Ja. Og han kommer altså op og de har altså fået taget fat Ungarn. Det er ikke fedt. Ja, se her, vi har... Og der har deres post-wheel igen. Han får god plads i lommen, og nummer 4. Han er helt fri. Og det er altså vores kære Akers Hot, der er tilbage. Og igen, det er tilbage, når vi kører det her match coverage, og med de her regler, vi har, så er alting. Præcis. Så det er, man skal vælge at vrage.
Og den sidder lige i skabet. Ekstra pointet ser det ud til. Ja, det gjorde den også. Og det er jo så det, han laver det, der hedder en split coverage, hvor du på den ene halvdel spiller en coverage, og den anden halvdel spiller... onside kick! Men det var et dårligt onside kick. Ja. Og der er også flag på, og det er jo fordi, bolden ryger out of bounds. Og bolden nu er out of bounds, ja. Og den hedder ikke rører de 10 yards. 88 ind som fullback. Det er... Så løber vi bolden nu. Og det gør vi. Og Trokman. Ej, prøv lige at se. Hvor er det smukt. Det er, lad os sige det. Lad os sige det, ikke? Ja. Men Rasmus Wright ind som quarterback i hvert fald. Oj! Og det var halvskidt snap. Han kommer fri. Men han kan løbe. Og det var det, vi snakkede om. Ja. Han kan løbe! Han kan holde der op. Det var jo næsten som at se Johnny Manziel, da han var bedst. Det var 10. Det er altså... Og Rasmus Wright, der altså viser... Og et fin blok af Kaufmann. Ja, den må vi ikke glemme. Og vi er på anden down og goal. Lad os se. Og det bliver Trokman. Det er Trokman, og der er touchdown. Og der er mål. Og igen, O-line skal have ros. O-line skal have ros. Det kan godt være, at der på statsene kommer til at stå Jakob Trokman, 1 yard, touchdown. Det, der ikke kommer til at stå, det var, at Chris han også godt kunne have scoret der. Fordi der er så godt skåret. Snappet er godt, målet er godt, kicket er godt. Og Jakob Trokman, hvis vi lige skal runde ham. Jakob Trokman fra Aalborg ind i Niners. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skal ligge på ydersiden, så netop det, der ikke kan ske. Ja. Men godt spillet af Danmark. Mere af det. Og der får vi den så, hvor han ligger den ordentligt, men rigtig timing. Og han bliver mødt med det samme. Og det er jo det, vi snakker om. Ja, til Danmarks favør, ikke? Fordi han er inde, han bliver taklet af inbounds. Så får vi vores screen herud til nummer 14. Og så er vi der altså. Og nu nummer... Og det er et run igen. Og han igen rammer line of scrimmage, men det er flot. Peter Higiesi. Så når man snakker om solen, har vi her Havgård med nummer 22 Horsens Stadion. Måske faktisk. Og så er det keep. Det er keep, ja. Og der er plads. Der er meget plads. Og det er Havgård igen. Ja. 2 Horsens Stadion færdige. Og så har vi... Der har de det samme koncept. Ja. Men den er dækket. Hvor er det godt grebet. Er han inde? Er han inde? Nej! De kalder den out of bounds. De kalder ham out of bounds. Nej, de kalder ham inden. Nej! Nej, ikke, fordi vi spiller jo i zone coverage. Hvor at hvis han spiller den her kommer 3, kigget også godt. Kommer 3, som det faktisk var 4-4 siden også. Det er... Og her igen, det her matchpoint, vi snakker om, hvor man ser det i NFL, og man virkelig tager det for givet. Det her, det er et land. Ja. Og han kunne godt lide bobbescreen ud til nummer 88. Og det kan jeg så jeg godt forstå. Og altså Kasper Kaufmann. Og vi prøver igen at køre noget... Igen der. Men det er jo faktisk rigtig fint spil der, Joachim Falk. Ja, ja. Og der var der så til gengæld lukket. Ja. Ja. Og det er lige ved at tro, det er i den side, hvor 64 han har hoppet ud. Og der kan jo godt komme, når man kommer ind som ny O-line. Så er det svært, ja. Så går gas hver gang. Ja, det var fedt, ikke? Men når man har så god en O-line, og så god Mathias Massanti, så er det lige meget. Mathias Massanti, det er til 20'eren. Ved du hvad? Og han holder sig inbounds. Hvor er det klogt. Og til Martin Due her, så siger vi, så scorer vi. Det vil jeg rigtig gerne. Det er måske ikke så intelligent, men det kan jeg godt vise noget. Det bliver Massanti. Og Mathias Massanti. Det bliver Massanti. Og der er mål. Det bliver Massanti. Og Mathias Massanti løber ind og scorer. Og hvor er det altså bare et godt løb. Det er altså en mand, der har spist sin havregryn i morges. Det lover jeg dig. Altså, mange ting kan man sige om Mathias Massanti. Hjernen er død en god running back, fordi han jo så får det her lave tyngdepunkt. Og det med vilje. Targetet med, altså, så er det ikke dig, vi går efter. Det er det. Og se her. Og vi prøver at køre en screen igen. Og det er ikke dårligt, det der. Og så er det er Kevin, downer 10. Og her har vi Hitchen ud igen. Yes.
Og ja. Nej. Sådan slår du ikke Laugesen. Og han keeper selv, og så er det ellers bare, hvor meget kan jeg få? Ja. Og der tog han også den bedste sidst. Ja. Vi bare skal stoppe dem. Det må vi gøre. Og vi kører screen igen, ja. Men den har også virket. Ja, det har. Den scorer de så på. Og det er nummer 21, Balas Fodor, running back. Men selvfølgelig, Chris, de slår bare det, du skal ikke imod det. 2 her, for det ændrer ikke noget. Nej, det gør det ikke. Men de scorer her. Ja. Så vi er på 28-30. Og Tio har dreadlocks. Færkatsen! Eller bare grin. Nej. Jens Ole, han vil ikke. Nej. Og der igen der. De laver faktisk en fatal fejl, Ungarn, som vi så Danmark ikke kapitaliserer på. Men de sparker den direkte op i luften. Hvilket Danmark kan faktisk bare færkatsen. Og så må du ikke lige ramme. Nej. Det var derfor, jeg var færkatsen. Og det er derfor, man normalt laver det, der hedder et script kit, for så har man jorden.